sådan her. Så når vi målte det, så skulle det faktisk være målt 37.000 henfald per sekund. Det målte ikke lige helt. Men det er faktisk det er rigtigt. Det kommer ud af den her 37.000 henfald i sekunder. Ja, 2.000, og det var over 10 sekunder. Det er det, jeg siger. Men det var det, vi læste om dødetid også. Jamen, der er noget, der kan ikke nå måle det hele, man kommer hurtigt efter hinanden. Plus, vi når heller ikke mange det hele. Der er også noget, der rører ved siden af. Men når man sender der, så er der noget, der rører ved siden af her, så vi ikke når at få i tæller. Så det er faktisk det rigtige, man skal måle. Hvis man skal det helt rigtigt. Er det fucking vildt? Det var egentlig bedre. Ja, det var sgu undskyld. Der er 10 minutter. Det var den. Okay. Det er jo bare lidt forklaring på 3 forskellige ord, I kan møde. Strålingsdose. Det er simpelthen, hvor meget stråling man får. Strålingstypen er det alfa, beta eller gamma-stråling, og strålingstiden, det hvor lang tid bliver man bestrålet. Og det har indvirkning på, hvor meget skade man har. Jeg kan ikke sige, hvor meget det har. Det kommer an på vægten og hvad for en stråling det er. Ja. Okay. Der er nogen, der har lavet nogle forsøg med noget afstandsnøde i de her rapport her. Der står lige lille hen her. At vi for eksempel har 5 cm ind til vores strålingskilde, og vi fordobler den til 10. Så i stedet for, hvis nu siger jeg, at det her, det var... Yes. Her der havde vi 100% stråling. 100% stråling. Ja. Så har vi kun 25% herude. Fordobler vi den her igen. Altså afstanden til 20 cm. Så får vi kun en fjerdedel igen af det, som er 6,25. Af hvad vi havde kan starte. Så går det videre hele tiden. Det vil sige, hver gang vi fordobler afstanden, så tager vi en fjerdedel af strålen. Hvem vil have den næste? Undskyld, jeg er faktisk næste på, hvor det er på hjemme. Lige der. Anders, vi er nede ved... Stråling. Den jævner. Nej, stråling kan bruges i kræftbehandling. Skal jeg læse alt det der? Stråling kan bruges til kræftbehandling på hospitaler og kontrol af revner og blokeret materialetykkelse i industrien. Det bruges også til at alderbestemte levende organismer ved kulstof 14 analyse, som har en halveringstid på 5.730 år. Af kroppen. Halveringstiden for et stof fortæller, hvor lang tid det går, før halvdelen af stoffet er omdannet. Den kraft, der er ved siden af en. Er der nogen, der kan prøve at forklare det? Det er humor, det her. Det er sjovt, men det er på det. Jeg tænker, den forstår ikke, hvad vi riger af. Jeg har ondt i kindemusklerne. Hvor sidder de henne? Det må sgu være træning. Ej, det er meget sådan, at jeg skal slå den. Der er slet ingen. Goddag. Goddag. Nu bliver det tørret.
Prøv med det så. Hører jeg bare sådan. Det her begynder bare sådan lækre. Så vi prøver at se alt det derovre. Okay. Kan I huske, at I lavede nogle henfaldsserier? Er det ene stop, som løber næste stop, som løber næste gang? Okay. Det er lige det her, som der viser den her. Vi har et stop her. Det kalder det et. Det henfalder stille og roligt. Jeg tror, du er bøsse. Det er vand. Lad være med det der. Når det henfalder, man kan sige, hvis der er 100 partier der, når det første af det her, det er henfaldet, jamen så kan det næste kerne begynde at henfalde. Den her behøver ikke blive helt færdig. Der skal ikke være 0 af den her tilbage, så er den næste, den starter. Det er snart, der er en af de her partier, der er henfaldet, så kan den næste begynde at henfalde. Det er det her. Det vil sige, der kommer mange flere og flere. Men da. Man kan forestille sig, at de her N til at starte med, N2 og N3, som er 2 forskellige stoffer, dem er der ingen af. Der er 0 til at starte med, og der er 100 af den her. Når den her henfald til, der måske kun er 99, så er der kommet en af dem herovre. En henfald til, der er 98, så er der kun af den her. Så kan det også, det er roligt for den henfald. Så når den henfald er en her, så bliver der en tilbage af den der. Det er roligt, som der er flere af dem her, der henfalder. Så kommer der flere af dem her. Og når det henfalder, så kommer der flere af dem her. Det er der tilbage af dem her. Sexy boy. Men venter, så jeg siger, at den er forbi. Ja, okay. Den er forbi. Okay. Okay? Yes. Så det er simpelthen en henfaldsserie, der bare tegner sin kurve. I stedet for, at I tegner dem, eller bare kommer ned. Yes. Ja, det gør jeg godt med. Høj. Ja, Næste gang skal vi have læst 95, 99. Yes. 95 til 195. Og I får alle sammen lige... Jeg håber fandme, jeg har det. Skal du have gjort det? Udover at jeg læser videre, så skal jeg sige, at der er atomkraftværker. Den skal jeg også få. I am homo. What's that? That's good. Ja, jeg tager det. Det er bare det. What's good? Har I fået dem her? Ja. Jeg har fået den der. Det tror jeg ikke, jeg har. Det tror jeg ikke, gammel. Det er med højde eller... Ja, det skal selvfølgelig nok.